Et atomkraftværk er det samme som et kraftværk, men på et atomkraftværk bruges der uran i stedet for fossile brændstoffer. Atomkraft er en måde at producere energi på. Hvis en klump uranit omdannes til ren uran, indeholder den ca. 22.000 gange mere energi end et kilo kul. Og når vi trækker energien ud af uran, udledes der heller ikke noget CO2. Det gode ved atomkraft er, at det ikke forurener, og det farlige affald, som vi har tilbage, det begraver ned i nogle tønder, ned i nogle kalklag, som ikke har bevæget sig i 10.000 år. Atomkraft er for nylig blevet godkendt af EU til at være CO2-fri energi, og det er derfor, der er så mange, der er for atomkraft. I 1970'erne og 1980'erne var der to organisationer, som var meget på omkring atomkraft. Den ene var OOA, Organisationen om oplysning om atomkraft, som var imod atomkraft. Den anden var REO, Reel Energioplysning, som var for atomkraft. Der er mange, der er for atomkraft. For det farlige affald, vi har tilbage, graver vi ned i nogle tønder. Så ligger det dernede 10.000 år, så det ikke er farligt mere, og så kan vi grave det op igen. De mennesker, der ikke sætter så meget ind i det, hører bare, at affaldet bliver gravet væk i 10.000 år, og så går det ikke ud over dem. I lang tid har der været meget snak om atomkraft i Japan. I dag er der 18 atomkraftværker. Der skulle have været bygget et atomkraftværk i Stevns. Og placeringen er tæt nok på København, som skal bruge energien. Men det er også lige præcis langt nok væk fra byen, så hvis det skulle gå helt galt, så sker der ikke noget med København. Det er faktisk mest de unge, der er for atomkraft, og så dem over 60, der er 37%. Det er mest de mellemgamle der er ret meget mod atomkraft. Mine damer og herrer, velkommen til. Trækker energien ud af uran, udledes der heller ikke noget CO2. Okay, jeg er klar. Du skal være grim! Skal jeg sige? Hvad skal jeg? Ej, hvad skal jeg? Jeg hopper. Okay, det var det ikke. Jeg kan godt ikke. Ud af uran. Kom nu, tag dig sammen, mand. Din taber, John. Du skal ligesom sige noget. Okay, nu er det helt tørt. Ej, hun er fucking dårlig til det. Det er hver gang. Ej, det kommer til mig. Atomkraft er en måde energi. Tak fordi I så med, og vi ses nok en anden gang.